Færøerne ligger i det nordlige Atlanterhav, midtvejs mellem Skotland og Island. Det er høje øer med bjerge og dale, men I vil nok synes, de ser temmelig øde og fattige ud, for har hverken skov eller agerland. Her gror kun græs og lyng, og langt den største del af landet er uopdyrket fjeldmark og hede. Men ser man nøjere til, er der dog meget liv at se. Millioner af søfugle holder til i de høje fuglebjerge, og i dale og på fjeldsider græsser mængder af får. Og sunde og fjorder er rige på fisk. Levevilkårene på Færøerne er også bedre, end man først tænker sig dem. For færingerne udnytter af alle kræfter havets rigdomme, ikke bare i farvandene ved deres øer, men også viden om på Atlanterhavet og Nordhavet, ja helt op til de arktiske egne. Men det er ikke om det, vi nu skal høre og se, men noget helt andet, nemlig om nogle børn og deres oplevelser gennem en række midsommerdage og lyse nætter. I hovedstaden Thorshavn er der liv ved havnen, ligesom i andre havnebyer. Skibe kommer og går, fiskelaster landes eller afskibes. Og med rutebådene kommer folk fra andre dele af øerne til hovedstaden i forskellige ærender. Og her begynder så vores historie. Det er Harry, der er kommet fra København for at besøge sine færøske slægtninge, fætteren Per og kusinen Ella. Per og Ella er kommet til hovedstaden for at tage imod Harry og bringe ham med tilbage til den ø, hvor de har deres hjem. Den hedder Vesterø. På Vesterø skal Harry nu tilbringe sin sommerferie, den de længe har glædet sig til alle tre. Hvad vi har? Har du ikke fået Kristoffer? Nå, du forstår ikke færøsk. Jo, jeg forstår lidt. Min far taler det nogle gange hjemme hos os. Vi rejser hjem til Vesterø klokken 5. Det er om 2 timer. Er du sulten? Nej, nej, ikke noget særligt. Jeg tror, vi skal have os noget på kontet derude. Kom. Thank you.
Goddag. Er det kort til havnen der? Pappa ligger ikke ved. Nej, bare Per og Evi. Det kommer til at komme ud til søsnabba nokker en halvryg. Goddag. Det er slag om vester sætnaparten. Kom til stintin i steg i slandje. Ni høger af mig, Louis. Tak. Nå ja, på land. På Værslandje. Sådan ser der ikke ud der, hvor I bor, vel? I fanger grindehvaler, ikke? Du, har du en båd? Så kan vi jo ro på fiskeri en dag, ikke? Og fange lidt fugle. Vi så en masse fugle ude på vandet. Vi så også nogle både, der lå og fiskede. Ryger du hash? Nej. Nej, ser sådan ud. Tænkt så meget over endnu. Ja, du læser jo til student, gør du ikke? Nej, jeg går kun i første A. Jamen, så kan du med siden lære til præst eller doktor, kan du ikke? Jo, men så vil jeg hellere være styrmand ligesom far. Og Per, han kan slet ikke være noget. Det eneste, der kan, det er at spille på sin mamma. Og hun går bare og maler sig med rødt på månen og sværter sine øjnebryn. Nej, det vil Gud, jeg ikke gøre. In the free go a burden. Jamen, du tror så jo godt først. Nej, men sådan plejer far at sige, når vi skilles hjemme hos os. Altså, det er skamt, at lave sig her og spørge til dig. Du er hip. Hvad er det her? Hvad er det? Nå, det er
En gypsy girl. Gypsy girl. Per! Per, sen de o kadar nok, Per! Kom baba. Şiş. Hadi bunu da söyle, az bir tane. Ya, bir de, bir de. Hayır, gör sen oğlu. Det var ikke med vilje, jeg beder tusind gange om forladelse. Det er det ondt. Og frøkenen er ikke dansk, det tror jeg, og sækker. Nej, men hersen drunken er dansk. Nå, de er dansk. Ja. Kommet hertil for at se Færøerne. Ja. Måske i familie med, med damen. Ja, jeg er hendes fætter. Jamen, så skal de da se bådehallen. Har du aldrig hørt tale om bådehallen? Nej, det har jeg ikke. Jamen, så skal jeg vise jer, hvor det er. Hjertelig velkommen til at kigge jer lidt omkring. Hvad bør der sådan en her til? Hun vil have alle de store fisk op i båden. Det der, det er bindet årene ind og ud. Hvad er denne her til brændevin? Nej, den er der til vand. Og så den her. Den her er til mad. Nå. Ved du, hvad man bruger den her til? Den bruger man til at fange fugle med. Det her kaldes at slå. Det skal ikke slå. Det her er kvalver. Det bruger man at fange grønne valer med. Kom lige herind og se. Ja, og her har vi så fugle. Kan I ikke også lide fugle? Jeg elsker fugle. Jeg bryder mig ikke så meget om både, for jeg er lamkrab. Men heste og fugle. Så nogle ravn har vi også hjemme hos os. Måske kunne vi to fange sin ravne unge. Ja, ravne er dejlige. Og så kan de tale. Jeg havde engang to ravne. Er de fuglefinger? Ikke sådan. Jeg er bare sådan dyreven. Jeg har engang været dyrepasser i zoologisk have i København. Og nu samler jeg dyr til en zoologisk have på Færøerne. Har de samlet mange dyr? Ja, men foreløbig kun færøske. Men jeg håber, jeg kan skaffe en kamel. Jeg kender en araber, som har en kamel. Men den er dyr, så det bliver måske ikke til noget. Men foreløbig har jeg jo i hvert fald hesten. Så for satan.
Nu har hesten revet sig løs og løber med trøjen. Snowbeslæt. Hvad er der sket? Det er motoren der i uret, og vi kan slet ikke komme afsted i dag. Hvad, skal vi så sove her i nat? Ja, og hvor skal vi bo? Ej, men her er der et hotel. Jo, men det koster jo meget. Ej, vi har nogle penge. Det klarer vi sikkert. Nej, nej. Jeg ringer til far. Lad os finde en boks. Kom. Hvad var det for en fisk? Det er sådan en stor torsk. Pappa siger, at vi skulle gister tage arbejde i nat. På en nattøj. Vi skal sove hos fars fest og arbejde. Han ringer og giver hende besked. Nå ja, er det så slemt? Nej, jeg synes, I ser helt forskrækket ud. Nej, hun er i grunden så flink og sød. Jamen, hun er da gang der. Hvad gør hun? Pia siger, hun kan hekse. Sådan noget tvakl. Hun bor på kirkegården. Bor hun på selve kirkegården? Mhm. Snak, det er kun det, at hendes hus står lige ved den gamle kirkegård. Og ellers er bange for spøjelser, ikke eller? Du er selv bange. Tror du på spøjelser, hej? Nej, dem har jeg aldrig mærket noget til. Jo, men de er til. Start du til. Arbejdet i K8, som hun henter på kirkegården. Hvad skal det være godt for? Hun hjælper syge mennesker og giver dem ortomedicin, så de kan blive rask. Hun er altså det, vi kalder for en klog kone. Ja, hun er meget klog, og så er hun så sød. Jo, det er hun. Hun er god nok. Kom. Hør her,
er så dejligt, at du kommer og vidtjer gamle Abba Didde Tikkara. Kom nu, vær så gav, Valsik. Nej, han forstendte nok chauffører, synes han, at han ikke hadde kommet. Nej, ikke så meg. Kom nu, kom nu. Færre tid bare inn. Jeg skal bare lukke og gjøre meg litt nå først. Færre bare inn. Jeg skal bare ordne det her. Det er ikke sveng, staklander. Er du sulten, min dreng? Nej, ikke noget særligt. Vi har lige spist over på konditoriet. Åh, så fint. Nej, men Per, han vil det ikke have. Og ja, så. Jeg er fejt, ikke en bita. Og ja, nu. Og ja, nu. Damer, det kun tørre om fisk og spæk. Nej, det tror jeg aldrig, jeg har smagt. Du ser på Simons krukker. Nu skal du bare høre. Dem fik jeg af en mand, som var så lam, at han ikke kunne gå. Men så ved Guds hjælp fik han noget af mig mod sine syge nerver, så han kunne gå igen. Og så gav han mig krukkerne til mynte. Ej, den kære sjæl. Og det er skelethoved? Nej, det er ikke noget rigtigt dødningehoved. Det er bare hovedskallen af en hund. Den havde bitt en lille pike, og såret ville ikke heles. Men så fik hun noget af mig og blev rask igen. Og hunden, den blev skudt. Men så bad jeg om at få hovedskallen, for det sikkert at være godt at have en hovedskall i huset. Det værner. Timeglasset. Nej, det bruger jeg kun til at lave mat ved. Men kom nu og sæt dig. Og får jeg nu lidt at spise, mine kære børn. Men jeg plejer altid at bede en bøn over maten. Det gør sin gavn. I Jesu navn går vi til bors at spise og drikke på dit år. Dig god til ære, os til gavn, så får vi mat i Jesu navn.
Amen. Plossi er helt trångligt som det sutja. Men en soveplass er her ikke. Men nu skal I bare høre. Ella kan ligge i min seng, og så retter jeg et bål til jer drenge på gulvet. I er så raske, I kan nok ligge på gulvet. Okay, jo, det går sagtens. Og så færger jeg selv ind til bette, vekkene mine. Her får jeg sagtens indvist. Fyrvær et lappet ditt. Ikke tale om at jeg færger hus for jokkere. Abba det siger, at hun skal sove hos en, hvad hedder det, hos en nabokone. Det kan jeg ikke lide. Min nabo skal blive så glad for at huske mig. Vi er så gode veninder, vi to. Hun er så alene. Per, hvað gerstu? Ég glápa bara að vinda, ég svo kvæðan þau. Þú gerstu ekki. Það leggjum svo þú í bætt. Hvað leggjum þau? Það Per svo með, maður kan ekki få nætt og ró. Það eller, það svo rétt. Ikki spór, ég bara nætt og ró. Það leggjum þau.
i vejen. Så hold nu op, Ella. Han ville jo bare være morsom. Ej, bare strå. Per, hold så op.